Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til vores Amplified World her. Jeg har arbejdet lidt siden sidst. Jeg vil faktisk se, om jeg kan flytte det her. Det ved jeg ikke, om man kan. Nej, det kunne jeg ikke. Okay. Så du kan ikke flytte et campfire. Okay, så ved vi det. Så vil jeg prøve at lave en af dem her, fordi at hvis du sætter en haybale nedenunder sådan en campfire, så den røgsøjle, de laver. Lad os prøve at lave et campfire mere, så I kan se, hvad jeg mener her. Så nu har vi to af dem. Og nu har vi to af dem her. Lad os lige lave nogle pinde. Hov, det er ikke sådan, man gør. Jeg ved godt, hvordan man laver pinden. Sådan. Og så skal vi lige lave dem her. Sådan her. Okay, bare så jeg får de der ud af mit inventory. Okay. Så hvis vi prøver at sætte det her campfire et eller andet sted, hvor jeg ikke vader i det hele tiden. Lad os prøve at sætte det her, for eksempel. Så hvis vi sætter et her, så kan I se den røgsøjle, der kommer. Så prøv at gå lidt væk. Den er cirka så høj dertil. Okay. Så sætter den her. Hup. Og så vi sætter det andet campfire ovenpå, så vil I prøve at lægge mærke til, at den røgsøjle, der kommer fra det campfire, hvor der er en haybale nedenunder, den er meget, meget højere. Så I kan se, at den anden den stopper deromkring, og den der den fortsætter meget højere op. Nu står den et skidt sted der, fordi at det der bjerg, der det dækker for, og vi kan ikke se røgsøjlen så meget, men det er en rigtig god ting. Så det vil jeg bare lige vise jer, hvad man kan gøre. Jeg har ikke fået fat i, nogle gulerødder eller kartofler endnu. Jeg har ikke været ret meget ude i verden, men jeg har været i gang med at grave her, som I kan se. Så jeg begyndte at grave ned. Vi skal ned og have nogle ressourcer på et tidspunkt. Jeg støtter ind i det her obsidian her, som jeg ikke kan flytte endnu, fordi jeg har ingen diamanter. Så når jeg skal ned, så bliver jeg nødt til at gøre sådan her. Men ellers så har jeg gravet hele vejen ned. Jeg mødte en ravine her, der var lidt jern, jeg tog. Undervejs så skulle jeg lave en ny hakke, det lavede jeg der. Og så ellers så fortsætter den bare hele vejen ned her. Der er også en hul her, der er nok kul, jeg har glemt at tage. Okay. Men den fortsætter simpelthen herned. Og det her, det er så Y11, det kan I ikke se, jeg ved stadigvæk ikke, om den optager musen. Men det her, det er Y11, det her, hvor vi finder diamanter. Så det er så her, jeg bare skal begynde at lave en mine. Men jeg vil bare lige vise, at jeg har været i gang med at lede efter ting. Jeg har fundet én diamant, jeg gravede, jeg ville vise den til jer, at jeg fandt den første diamant, de første diamanter. Men der var kun én, så jeg tog den bare. Jeg tænkte, der er ingen grund til at lade den være. Jeg vil aldrig finde tilbage til den igen, hvis ikke jeg samler den op. Så, men jeg tænkte måske, jeg vil se, om jeg kan finde ud af, hvor hen den der zombiespawner, vi fandt sidste gang, den er henne. Det kan jeg ikke lige huske. Men jeg kan gå tilbage i min egen video og kigge. Så det vil jeg lige gøre. Og så kan vi prøve at tage derover, fordi jeg tror, at hvis vi slår en masse zombier ihjel, så er der en chance for, at vi kan få dem til at droppe enten en gulerod eller en kartoffel. Og gulerødderne ville være godt, så jeg kunne komme ind og begynde at breed nogle af de der grise der. Og kartoflerne, det ville bare være godt at have noget andet mad end det her tang, jeg går og spiser for tiden. Det er okay, det er nemt at skaffe, men det er altså ikke særlig god mad. Det hele er kun en halv af gangen. Jeg vil se, om der var noget her rundt om. Det er ikke sikkert, der er det. Jeg har heldigvis en masse lava hernede, så det er en god ting. Okay, der var ingenting. Okay, lad os løbe ud herfra igen, uden at falde i lavaen. Jeg har også lavet mig noget jernrustning, og så den gyldne hat, vi fandt, der droppede fra en mob. Så jeg løber lige op, og så finder ud af, hvorhenne den der er. Jeg skal også lave nogle trapper her. Så finder ud af, hvor den spawner er henne, og så kommer jeg tilbage. Så er jeg tilbage igen. Hov, jeg havde en båd hernede i forvejen. Det er ved 120.513, fandt jeg ud af ved at se på min egen video. Jeg har også plantet de herovre før. Så lad os lige se, om vi kan tage den der, og så plante den her over. Så 120.513, det må være den der. Måske. Det ser rigtigt ud. Jeg ved ikke, hvad der er på den der over. Først de der campfires, der kan du koge ting på, fisk, hvad du ellers finder. Det ser ud. Er det den her over? Er det virkelig her? 513, 120. Ja, det må være heroppe. Der er også nogle fakler deroppe. Godt nok. Det er godt at komme her. Der er, jeg tror, det er ham der, Tradesman Wandering, whatever han hedder. Jeg ønsker, de ville fikse det her load-problem her. Det er faktisk lidt irriterende. Åh, nå, tak. Så sank min båd. Hvor blev båden af? Kom lige med mig, båd. Thank you. Så vi kan komme herop igen. Jeg vil også kunne svømme sådan her op ad vandfald. Sikke en evne at have, hvis man kunne det i virkeligheden. Okay, så her har vi spawneren. Så jeg tænkte, vi kunne prøve at lave noget simpelt ud af den i første omgang.
Så jeg vil lige rydde det her rum her. Husk, en spawner, den spawner i fire i alle retninger. Så hvis vi lige gør sådan her. Så det er fire i den retning. 1, 2, 3. Så skal den her væk, væk. Sådan. 1, 2, 3, 4. De der skal væk. Jeg plejer bare at markere det her. Så skal den der væk. Sådan. Og så skal alt det her væk rundt om. Fordi det her, det er det område, når jeg miner alt det her væk. Det er det område, de kan spawne i. Så jeg graver lige det her væk, og så er jeg tilbage igen. Så får jeg gravet rummet ud her. Husk at sætte blokke oven på spawneren, så monster ikke spawner oven på den, og så bare står stille. De skal helst spawne i luften rundt om spawneren. Så monster, de kan spawne. Hvis det er to høje monster, som f.eks. en skelet eller zombie, så kan de spawne to høje oven på spawneren, og så en nedenunder. Det vil sige, at vi skal faktisk to ned her, fordi vi skal have plads til vand også, der kan skubbe dem. Så der skal være to plads ovenover spawneren, og to plads nedenunder spawneren. Okay? Så det graver jeg også lige ud. Og ellers så skal I bare lukke hele vejen rundt, så I laver ligesom et rum til det på den her måde. Nu siger jeg I, fordi det kan være, der sidder nogen derude før, der aldrig har lavet en spawner, eller ved, hvordan man gør det her. Så nu prøver vi lige at tage det lidt langsomt. Og så prøver vi at lave en simpel en først, så kan vi lave den mere kompliceret senere. Så jeg vil lige... det var forkert. Jeg skal lige lyse op. Det er vigtigt, mens du arbejder herinde, at der er lyst, for ellers begynder de at spawne, og så kommer de og tykker i dig, og det er ikke så sjovt, når du går rundt og arbejder. Så nu vil jeg mine alt det her væk. Og så tror jeg også, at vi senere i dag skal tage til Nether. Jeg vil prøve at vise jer en måde, man kan komme til Nether på, selvom du ikke har diamanter til at lave en diamanthakke. Men det kommer vi til. Jeg arbejder lige lidt videre på den her. Så, du skal ikke spawne. Jeg står lige her. Så er jeg kommet lidt længere. Vi skal lige bruge en vandkilde her. Og der er alligevel en vandting her. Er det ikke den? Det er den, jeg svømmer op af. Okay, så vi skal nok ikke tage den væk. Men vi kan sådan set lave den om alligevel. Så hvis vi nu gør sådan her. Og så vi tager den der væk. Okay, og så sætter en der. Og så burde vi kunne lave... Kan jeg gøre sådan her? Ja, se, så har vi lavet en uendelig kilde, og vi har ikke ødelagt den her, der gør, at vi kan komme op og ned. Så nu kan jeg tage vand herfra, alt det jeg vil. Og vandet, det skal herind. Og så fik jeg selvfølgelig en sms, det beklager jeg. Så det vi gør, det er, at når monsterne herinde, de spawner, når der bliver mørkt. Nu er det her et 9x9x5 høj rum, med den der lige i midten. Så vi skubber monsterne herover, og så kan vi stå herover og slå dem ihjel. Så står vi her udenfor, det er vigtigt, at du er inden for en rækkevidde af 16 blokke fra den her. Så hvis jeg miner... Går længere væk end 16 blokke, så vil spawneren holde op med at snurre rundt dem og holde op med at forsøge at spawne monster. Så lad os lige, vi lukker lige her. Sådan. Så gør vi bare sådan her. Og så prøver vi at sætte en vand herover. Up. Så sætter vi lige en fakkel for nu. Så henter vi lige en vand mere. Nu har vi nemlig en uendelig vandkilde herude. Joink. Til dig. Og jeg har gjort lidt plads her, så jeg har et sted, jeg kan putte de her ind. Dem her, dem plejer jeg for. Jeg kan faktisk godt lide at... Hvis du bruger for at markere, at det er en spawner, så kan du for eksempel gøre et eller andet, eller det her. Jeg kan godt lide at bruge de her blokke her, så jeg ved, at det er, at der er en spawner derinde. Fordi hvis du bare bygger alting ud af cobblestone, så kan det være lidt svært at finde ud af, hvorfor er det, du har lavet lige nøjagtigt det her firkantede rum. Hov, det var ikke det, jeg ville. Den skal helt over i hjørnet. Så kan I se, så bliver de skubbet over på den her måde. Det er ikke helt nok. Vi kan hæve de her en op, altså vandkilden, så vil den løbe en længere. Men jeg tror, det der er nemmere at gøre måske, det er at mine ud, så de falder en blok længere ned, og så de på et tidspunkt ender helt herover. Det vil lige se, om jeg kan finde ud af at gøre. Vi kan prøve at tage. Vi kan også gøre sådan her, det plejer jeg egentlig at gøre. Så vi kan bare, vi kan lave vand hele vejen rundt hen langs væggen her. Fordi så bliver det nemlig skubbet herover. Og her kan vi så lave en lille rende hen her. Jeg skal lige huske at sætte noget mere lys op, fordi snart vi fjerner faklerne, så bliver alle de der zombier, de bliver sådan, ja, jeg kan spawne, og det må de ikke endnu, det vil vi ikke have, så snuppe en der, put den derovre, tag en derovre, og put den herovre, og så burde det løbe ud her, og så kan vi stå herude og smadrificere de her stakkels zombier, der kommer ud, lige lave et lille hul, som vi kan stå i her, se hvordan det kommer til at gå, så sætte en ny frakkel herovre, der er mørkt derinde, det kan vi ikke have, sådan. Så nu burde de sådan set bare komme ud, så lige så snart jeg fjerner lyset herindefra, så kommer de ud, og så kan vi stå herude og smadre dem og håbe på, at vi får noget. Nogle af deres rare drops. Så hvis vi nu laver en eller anden form for tunnel, vi skal også lave en måde at komme ind og ud på. Hvor skal vi gøre det henne? Herovre måske.
her. Okay. Fordi vi skal kunne hoppe op og ud. Og det er bedst at gøre det et sted, hvor zombierne de ikke vil prøve, hvis man kan sige det sådan. Så hvis vi nu prøver at slukke lyset herinde, så begynder de at spawne med det samme. Men vi har rustning og skjold, og vi har... Hvad hedder det? Vi har et svær, så det går nok. Hej med dig. Vi ligner ham her. Og hvis der er mørkt nok, så vil de gå i gang med noget, der hedder pack spawning. Det vil sige, at de spawner mere end en af gangen. Op til fire af gangen, okay? Og så lukker vi her med en anden type blok. Havde vi en anden type blok? Vi kan bare tage dem her, fordi så vi kan se, at det er her, vi skal gå ind, hvis vi skal ind. Og så burde de sådan set komme ud her nu. Så skal vi bare gøre det mørkt derinde. Så lyset det kommer ind. Fordi lige nu, der er lyset herude fra, det rejser herind. I kan faktisk se, at der er lidt lys herinde. Og det er ikke så godt. Se, den her gang fik vi to, fordi der var mørkt nok derinde. Så kan vi lige prøve at nakke dem. Gå lige væk med dig. Og så kan vi måske også prøve at få dem til at kravle op. Det tror jeg lige, vil gøre. Så hvis vi lige sætter en blok der. Sådan. Se, nu får vi deres ting her. Nu kan der selvfølgelig også komme de små zombier, og han vil kunne komme ud. Så vi lukker lige der. Nej, det hjælper ikke noget. Vi lukker bare helt midlertidigt. Sådan. Så kan vi nemlig lave nogle, hvad hedder sådan nogle skilt. Og så vil jeg prøve at lave noget, jeg har gjort i lang tid. Ja, jeg kan godt høre jer derinde nu. Jeg gider ikke sidde og lede efter, vi gør bare sådan her. Jeg ved godt, hvad man gør. Jeg snakker til folk på internettet. Hold op med jeres larm. Så hvis vand det kommer ud her, og de kommer op. Der er en lille en derinde. Kan I høre den lille? Det er ham, der siger med den lave stemme. Sådan her. Det her, det holder slet ikke. Der er slet ikke nok plads her. Ja, ja. Skal nok. Se, hvad vi kan få ham igennem først. Nå, han er der ikke. Okay, lad os se. Hvis de kommer ud her, så skal vi have dem til der. Hvis du står højere op end en zombie-barn. Altså, hvis du står på en blok, der er højere end han er, så er han svært ved at nå op til dig, for det første. Så lad os prøve at lave en tunnel her, og så sige, at vandet det skal stoppe der. Nej, det var ikke der, jeg ville. Der. Og så skal vi sætte vand her, hvor den her er. Og så kan vi nemlig få dem til at svømme op i sådan ligesom en søjle. Sådan. Det her, det er helt, helt vildt meget i vejen. Vi kan også gøre det en længere inden, faktisk. Det tror jeg nok vil være bedre, så vi kan få lidt mere plads herude. Jeg tror lige, jeg råder lidt med det her, fordi jeg ved ikke helt, hvad jeg laver endnu. Og så bruger jeg bare for lang tid, og så tror jeg lige, vi tager og skruer ned for dem her, mens vi arbejder herovre. Så kan vi skrue op for dem igen, når vi er færdige. Så når jeg fjerner den her blok, så vil de komme ud, og så vil jeg have dem til at svømme op. Okay, det vil sige, at vi skal have en vand herinde. Sådan. Boop. Fordi når monster de får hovedet i vand, så er deres instinkt, det er at begynde at svømme. Så hvis jeg nu sætter... Hvis jeg laver et hul her, så tror jeg nok, hvis jeg hælder vand ud der, så vil det løbe ned i det hul derovre. Jeps. Så kan vi gøre sådan der. Og sådan der. Okay. Sådan. Og så kan vi tage den der væk. Kommer de så ud? Så nu også tage den der væk. Jeg kan ikke lige se, hvad der sker med vand derinde. Jeg tror, at vandet det skubber dem ind igen. Det duer ikke. Så vi skal have nogle skilte til at forhindre vandet i at blive skubbet ind. Så hvis vi nu gør der og der, så burde de kunne komme ud. Hvis ellers de gider. Det er ikke sikkert, at de gider at komme ud. De bliver stadigvæk skubbet ind, fordi vi mangler et skilt hernede. Okay. Så kommer de ud. Ja, okay. Godt. Så skal vi bare lukke. Sådan. Så nu burde de drukne derinde, faktisk. Det er det, der er mit håb. Nu kommer der vand ud her. Altså, de drukner ikke. Jeg skal have dem til at svømme op af. Det må jeg lige finde ud af, hvordan jeg gør. Så sikkert du hopper, lille ven. Ja, du er meget hurtigt. Du er ikke så klog dog. Jeg tror lige, jeg går ind og slukker for lyset herinde, så jeg kan arbejde med det her, uden at de kommer ud hele tiden. Eller tænder for lyset. Det var egentlig det, jeg mener. Så hvis vi lige tænder for lyset lidt, sætter dem her op igen. Og så kan jeg nakke dem her. Nu står de heldigvis herovre. Så har jeg... Vi har det her... Jeg har ikke sweeping edge, men I kan se, der kommer den der hvide streg, når jeg slår. Det betyder, at jeg rammer dem alle sammen. Det er en god ting. Nu kan de heldigvis ikke spawn bag ved mig. Så nu kan vi gøre det her. Og håb på, at vi får en gulerod eller en kartoffel. Hold lige op med det. Okay.
Er der en af dem, der er begyndt at svømme op? Se, der er en derinde. Han er blevet til en drowned. Kan I se det derinde? Det var egentlig det, jeg ville se, om jeg kunne opnå. Au. Sådan. Kan I se ham her? Han er blevet til en drowned, fordi han er blevet skubbet ud i det her vand. Det er egentlig det, vi skal have vand til at løbe herhen. Det vil sige, at jeg skal have det her væk, og så skal vi sætte det... Der mangler en blok der. Ja, fordi så bliver vi skubbet herind, og så får de hovedet i vand. Det kan de ikke lide, og så vil de prøve at svømme op. Og så drukner de, fordi de forsøger at komme herop, og så... Det kan de ikke godt. Okay, jeg leger lige lidt videre her. Nå, jeg vil prøve at se, om jeg kunne være lidt smart herover, om jeg kunne få dem til at gå herind, og så svømme op og stikke hovedet op i det lava, jeg puttet derop. Men de lader faktisk ikke til at have lyst til det. De gider faktisk ikke engang svømme opad, som I kan se her. Så hvis vi lige tager den der væk igen... Og så tror jeg egentlig bare, han har lyst til at blive derinde. Og så bliver han til en drowned. Og så kan vi slå ham ihjel. Og jeg ved ikke, om de drowned, de også smider de der ting. Men hvis vi lige lukker her igen. Sådan. Så kan jeg nemlig gå herom nu. Og så kan jeg gå herned. Og så kan jeg se deres fødder. Det vil sige, at jeg kan stå her og slå dem. Så behøver du ikke lave et killing chamber eller noget som helst fancy. Du kan bare stå her og smadre dem. Og så på den her måde få deres drops og få deres XP. Og det er en meget simpel måde at gøre det på. Vi kan måske endda fjerne den der. Fordi nu står de herinde og kan ikke komme forbi hinanden. Men jeg kan stå her uden at de rigtig kan nå mig og slå på dem. Og så få forhåbentlig nogen deres drops. Ja. Det må jeg gøre. Jeg må gå her og AFK lidt. Og så måske lave den om til en lidt bedre farm. Det her, det var et eksperiment. Jeg plejer at lave en anden type farm, hvor de sådan bliver taget op, og så går over et stykke, og så falder ned, så de ikke har ret meget liv tilbage, og så kan jeg bare slå på dem. Se, det her, det dur ikke helt. Jeg kan godt se, det er ikke en god løsning. Lad os lige få jer væk. Ja, ja. Au, lad være. Hold op. Hjælp. Jeg bliver overfaldet på gadehjørnet. Hold op. Sæt en blok der. Sådan. Okay. Jeg tror, jeg vil smutte tilbage herfra nu. Jeg havde en båd. Og så vil jeg nemlig se, om jeg kan komme tilbage til min ø, og vi kan prøve at komme til Nether. Eller lige nogle af de her ting lige her. Hvad har jeg her i? Ikke rigtig noget, vi skal bruge. Så kan vi egentlig... kan jeg gøre sådan her? Whee! Og det kan jeg over, jeg boede. Jeg tror nok, det der er vores Wandering Tradesman. Vi fik nogle, emeralds, faktisk. Jeg kan ikke huske, om han har nogle gode trades. Lad os lige prøve at se. Excuse me, sir. Jeg skal lige... Ja, okay. Yes. Jeg vil godt lige tale med dig. Hvad har du? Sugarcane, yellow dye, sure, brown dye. Jeg har ikke noget af det her, jeg mangler lige nu. Men det er godt, at han er her. Jeg ved ikke, om han forsvinder på et tidspunkt. Det gør han ganske sandsynligt. Så. Der er mit temple, og der er min... Er det vores røgsøjle, vi kan se? Nej. Se, om vi kan se vores røgsøjle, når vi kommer tæt nok på. Ja, den er lige der. Jeg ved ikke, om I kan se den. Røgsøjlen. Så det er noget af det første, den loader. Men jeg går lige over og ordner min taske, og så skal vi lige prøve at vise jer, hvordan man laver en en portal til Nether, selvom vi ikke har opset. Nej, jeg kom for tæt på den der. Så nu fik jeg mining fatigue. Det er faktisk lidt irriterende, at du ikke kan se dine buffs og dine debuffs, når du har den her slået til. Men det er der ikke lige nok med. Sådan. Væk med den. Og så går jeg op og rydder op i min pose. Hej, gris. Der er lige noget andet, vi skal gøre her, mens jeg husker det. Jeg skal lige lave dem her om, så jeg ikke kommer til at bruge det her pumpkin. Vi skal lige lave det om til de her pumpkin seeds. 2, 3, 4. Og det her to, det er hvede. Og så har jeg lidt vand her. Jeg har også en uendelig kilde. Den her stairblock her, den er waterlogged. Og det vil sige, at jeg kan tage vand ud fra den. Men det er stadig, fordi der er vand i 2x2 områder, så vil den her blive ved med at være en vandkilde, og så kan jeg tage vand herfra. Så skal vi gå op til de her gutter her. Men lad os lige prøve at gå ned. Ja, vi skal have noget bedre mad, det her, det holder ikke. Jeg skal af med den der igen. Der er også min fiskestænger. Der er min ene diamant. Og jeg tror det går nok. Vi kan lige lægge det der ind, for nu det her glas skal jeg heller ikke bruge. Jeg troede, jeg skulle bruge det til min spawner ting der, men det må vi lige gøre på et andet tidspunkt. Vi skal lige herned. Vi kan bare prøve at lave den lige her, faktisk. Og jeg har mining fatigue. Excellent. Det bliver jeg nødt til at vente på. Imens vi venter på mining fatigue, så er der lige nogle andre ting, jeg vil vise jer. I stedet for fisk, så kan I bare svømme ud i havet, og så slå på fiskene. Se, nu har jeg to fisk i mit inventory dernede, ved siden af vandspanden. Og så kan vi gå op og putte dem på det der campfire, og så kan vi koge dem, stege dem, og så får vi kogt fisk.
Og det er en god ting. Det er en god måde at få mad på, hvis ikke du er tilfreds med de her, hvad hedder det, dried kelp her. Det jeg faktisk skulle bruge glasset til, kommer lige i tanke om, det er den her farm, jeg har herovre. Jeg kan ikke huske, om jeg har nogle saplings herovre stadigvæk. Det har vi, okay? Så det, vi kan gøre, det er, at jeg ved ikke, om I kan huske, at vi fik nogle høje træer. Det synes jeg er træls. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og så den 8. Der sætter vi en glas. Sådan. Og så kan vi sætte en fakkel ovenpå. Vi behøver ikke faklen ovenpå, men det kan jeg godt lide. Okay, og jeg kan stadigvæk ikke mine den der væk. Det var en god idé af mig. Men det vi så skal nu, det er, at når det her den kommer væk, så når jeg planter et træ, så kan den ikke vokse højere end den der. Det vil sige, at vi får altid små træer. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Glas. Fakkel. Au, og så videre, og så videre. Så det vil jeg lige gøre her. Det her er mining fatigue her. Det var også 2 sekunder. Det var da dejligt. Så kan jeg få det her væk. Sådan. Og det jeg gør her med faklerne, det har I måske set før. Det er ikke svært i Scry. Det er lige noget med timingen. Du skal lige få timingen rigtig. 7. Og så en glas. Vi kan også bare blive heroppe, faktisk. Så kan vi nemlig tage det her i stedet for. Det var derfor, jeg tog dem med. Så ser vi 1, 2, glas. 1, 2, glas. Og I behøver ikke gøre det på den her måde. Det er bare lige noget, jeg gør på den her måde. Der er 100 måder at gøre det her på. Sådan. Vi skal lige have de der to væk, og de her to væk. Og så kan vi nemlig hoppe herned og plante disse rare saplinger. Vi skal lige have den der søjle væk. Og nu har jeg ikke min fakler, det skal vi lige have. Sådan. Og så kan vi plante dem her, og så vil de ikke vokse højere end glasset. Det er derfor, man har glas oven over farme. I har måske set det før. Okay, det vil jeg bare lige vise. Jeg har det ikke så godt med mit health her. Hvad var det, jeg skulle lægge herovre? Resten af de der saplings. Godt. Så nu vil jeg løbe hjem og sove, og så tror jeg, vi skal ned og lave en portal til Nether. Det er mørkt. Jeg håber ikke, der kommer nogen af de der flyvende baster. Men eftersom jeg sover rimelig tit, så tror jeg ikke, det gør det. Så jeg er tilbage lige om lidt. Så har vi fisken her. Så kan du bare højreklik. Og så går der 30 sekunder, og når de er færdige med at blive stegt, så hopper de af selv. Altså ligesom de var en entity, så er det bare sådan brunk, og så ligger fisken her et eller andet sted i nærheden. Så vi kan lige sove her. Rokkepy, jeg har skrevet mine koordinater ned der fra min video. Jeg skriver altid koordinater. Jeg prøver altid at huske at kigge på koordinater, når jeg finder ting. Og så håber jeg, at jeg husker at have det i min video. Så skulle dem her gerne hoppe af snart. Vi skal ikke rende rundt med dem der længere. Og dem der kan vi også godt lægge fra os. Vi skal dog bruge de her spande. Jeg tror lige, jeg laver en spand mere, faktisk. Up. Sådan. Sådan. Er I snart færdige? Yes. Se. Up. Så hopper de af, og så kan vi få vores fisk. Svinsprog fiskevenner. Okay. Nå. Okay. Det var ikke så godt. Lad os lige fjerne den der vandkilde. Så skal vi finde et sted her, hvor vi kan have en portal, hvor den ikke kommer til at være alt for irriterende. Og en portal, den mindste af dem, den er 4 bred, 5 høj. Så vi skal have 2 obsidian hernede, dem laver vi. Og så har vi 3 obsidian her, og så skal vi have obsidian der og der. Det vil sige, at vi laver lige nogle huller her. Og det vi så kan gøre, det er, at vi kan sådan set hugge det her, og så kan vi bare putte det her, hvor vi vil have, der skal være obsidian. Så kan vi lægge en der, og en der, og så kan vi tage vores rare vandspand her, og så kan vi sige bop, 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 og jeg højreklikker hurtigt, sådan så jeg samler den op igen med det samme. Okay, så kan vi tage en her, det er derfor, jeg ikke har fjernet alt det her. Hvis du er lidt hurtigt, så er det her ikke et problem at gøre. Der var også en der. Den der, og så bare ved siden af, så tager vi en der. Jeg ved ikke, om I var klar over det her, men det er en måde at gøre det på, før du har mulighed for at få en diamanthakke, for eksempel. Sådan. Nedenunder duer ikke, så gør det ved siden af. Og den sidste. Up. Oh, der. Sådan. Så skal vi lige have... Sådan. Og så skal jeg have en... Flint. Hvorfor glemmer jeg altid flint? Jeg er simpelthen sådan en nisse, når det kommer til de her ting. Er der noget gravel her i nærheden? Er der noget herovre? Nope.
Hvad med hernede? Nej, jeg løber lige op og henter en flint. Kom nu. Jeg sidder og bliver til flint. Please. Nogle gange er det så svært. Det er så her, du kan bruge Fortune. Endelig, tak. Hvis du har Fortune 3 på en af de her gravel, så får du altid flint. Okay? Bam! Så har vi nemlig vores portal. Så skal vi have dem her på hotbar. Fordi vi ved ikke, hvad der er inde på den anden side. Nu kan jeg spise en fisk. Yay, for fisk. Jeg kan ikke lide fisk i virkeligheden. Men herinde i spillet, der er det godt nok. Lad os se, hvad vi har herinde. Så burde vi få en tillykke, du kan komme til nether. Achievement, tænker med bobs. Kom nu. Load hurtigere. We need to go deep. Okay, F3, 8, 25 og Y 50. Godt, det vi skal kigge efter, det er, vi skal have soul sand. Det er derfor, vi er herinde. Og så plejer jeg, når jeg kommer til nether, så laver jeg sådan nogle små beacons, sådan nogle små måder at fortælle mig selv og hjælpe mig selv rundt, fordi det hele er en sådan, vi kommer nemt til far vild. Så jeg sætter en af de her cobblestone, eller en anden blok, som ikke hører til nether, og så den måde, der hvor jeg sætter faklen, se, nu sætter jeg en fakkel. Faklen den vil pege imod portalen, og det vil sige, at jeg kan løbe rundt og fare vild. Og så når jeg ser en af de her, så vil jeg kunne kigge, når jeg skal gå den vej, indtil jeg ser den næste, og den vil så pege videre og videre og videre, indtil jeg finder min portal. Der er noget soul sand derovre. Vi kan lige lave en med her. Gå og se, om vi kan komme ned til det her. Okay, fordi de der lavablokke, dem fandt vi jo på bunden af havet. Så jeg skal lige prøve at løbe udenom de der små gutter der, eller hvad med at komme til at skubbe til dem, så bliver de så sure. De er så sure så nemt. Hvordan kommer vi herned? Lad os bare prøve min... Okay, vi kan også bare falde ned. Det er godt, Alex. Godt klar. Skal vi have noget af det her? Det er nemlig det, der gør, at vandet flyder opad, når du laver vandelevator. Og med de høje bjerge, vi kommer til at have i vores verden, så får vi brug for soul sand til at lave vandelevator. Det er egentlig den hurtigste måde at komme op på. I gamle dage, der lavede man piston-elevator og alt muligt, men... Det er ikke rigtigt. Der er mange, der stadig gør det, fordi de er sjove. Men hov, jeg hører en garst. Og husk, hvis du holder shift nede på det her... de der magma-blokker der, så tager du ikke skade at stå på dem. Lad os se, om vi kan komme op herfra igen. Her måske. Det er ikke en hakke. Hvor er min hakke? Den her der. Jeg ved ikke, hvordan jeg kommer til at få den væk. Sådan. Nice. Og så kan vi komme ud herfra igen. Vi kan også tage noget quartz med nu, vi er herinde. Men det er en måde at komme til nether på, før du har diamanter. Så kan du komme ind bare med jernhakker og sådan noget. Og så kan vi lave de her elevatorer. Nu tager jeg lige lidt af det her. Jeg holder shift nede, når jeg går rundt, fordi jeg kan ikke se de blokker, jeg går på. Når jeg miner, så plejer jeg gerne at holde shift nede. Fordi hvis jeg kommer til at mine den forkerte blok, eller den blok, jeg miner, og går hen til for at samle op. Lad os sige, der ikke var en blok under den her. Så vil jeg falde ned. Så hvis jeg holder shift ned, så ved jeg, at jeg kommer til at falde ned ved uheld. Shift er din bedste ven nogle gange. Der er noget glowstone der, det har vi ikke brug for lige nu. Så vi smutter bare hjem igen. Whoop. Og spiser den sidste fisk. Jeg ved ikke hvor. Jeg så ikke lige, om der var et nether fortress. Det er heller ikke så vigtigt endnu. Okay, så. Er du færdig? Er du færdig med at råbe? Jeg ved ikke, hvorfor den ene lyd, den skal være så høj. Okay. Men nu kan jeg så for eksempel lave en vandelevator over ved den der zombie farm. Ved hjælp af... Hvad hedder de her? De her blokke. Dem der, og dem der får vand til at enten at gå op eller ned. Så hvis vi lige... Jeg ved ikke, om I ved det. Men vi kan lige prøve at lave et eksperiment her. Et eksperiment. Så tager vi sådan en der. Og så tager vi sådan en der. Og så holder jeg lige shift ned. Så brænder jeg mine fusser. Okay, op igen. Så sætter vi en der. Boop, og så skal vi have noget vand. Så havde vi heldigvis vores uendelige kilde lige heroppe. Og så skal det være water source blocks hele vejen. Der må ikke være løbende vand på noget tidspunkt. Det er derfor, jeg skal bruge fire her. Okay? Så derover og der. Og så vil I se, nu kommer der bobler på dem begge to. Så den ene af dem, den her, den vil skubbe mig op. I kan se, jeg kan ikke få lov til at komme ned i vandet. Den her over til gengæld, den hiver mig ned. Og når jeg så går over på den her, så bliver jeg skubbet op. Og det kan vi bruge til, når vi laver vandelevator og sådan noget. Det kommer vi ikke til at gøre i dag. Fordi jeg vil faktisk til at stoppe.
Jeg håber, I nød afsnittet. Lad os se, hvornår det næste kommer. Jeg er rigtig glad for at være kommet i gang igen. Men jeg har også, der sker en masse ting i mit liv, udover at spille computer. Så det er derfor, der nogle gange er pauser. Jeg er i gang med mange andre ting også. Men pas rigtig godt på dig selv. Jeg er glad, hvis du så med så langt som det her, hvis du gjorde så. Gå ind og skriv en spændende grøntsag i chatten. Ja, skriv en grøntsag i som din kommentar, så jeg kan se, at du har hørt med helt til sidst. Okay? Vi ses. Pas på dig selv. Hej.